Velkommen til Tur i Saren. I dag har vi taget en tur til Sankrum. Det ligger i det nordlige Nongkrai. Der er der nogle forskellige seværdigheder, som vi er oppe og besøge. Her kan vi se Wat Pa Dak Soer. Wat Pa Dak Soer. Det er et tempel, de har bygget på toppen af et bjerg, som er blevet, faktisk blevet oprettet af nogle munke, der hedder Pa Tudong. Pa Tudong, det er en vandrende munketype, som mediterer i skovene på bjerge, og nogle af de bjerge her i Thailand har man så valgt at lave til turistattraktioner, samtidig med, at det er templer. Og i og med, at det er templer, så har den thailandske stat på en eller anden måde mulighed for at lave veje og infrastruktur op til de her templer. Det vil så sige, at vi andre, vi kan komme op på toppen af de her bjerge på asfaltveje på god infrastruktur, og det er jo rigtig godt for os, som elsker Thailand, der gerne vil ud og se de forskellige seværdigheder i Thailand. Her på toppen af bjerget, der har de bygget det her nye tempel af i billedet. Helt splinter nyt, det er faktisk ikke helt færdigt endnu. Og det er egentlig det der seværdighed, vi plejer at gå op og kigge på. Men jeg kan se, at de er knap nok lige færdige med at male det sidste, så det bliver den næste tur, vi tager på toppen og ser bjerget her. Her prøver jeg lige at flyve ud over skrænten med dronen, og her kan vi så se, at det her er jo sådan set bare ægte jungle, vi ser hernede af. Desværre så render vi ind i, som vi kan se på billedet her, nogle regnskyer, og det gjorde så, at vi jo simpelthen nødt til at stoppe med at videofilme. Her kan du se, dronens kamera faktisk viser, at det snart begynder at regne. Og det med drone i regnvejr, dronefilm i regnvejr, det er ikke en god cocktail. Så vi var nødt til at lave videoen her sådan lidt kort. Men her kan du se bjerget, som Wat Pa Dak Soer ligger på. Og det er jo rigtig flot. Den thailandske natur er jo noget af det flotteste, vi kender. Der har vi rigtig mange steder i Isan, som det er på billedet her, hvor vi kan tage ud, opleve, opdage og se på disse værdigheder, der er her i Isan. Nu vil jeg bare sige tusind tak, fordi du kigger med på latest update her for Wat Pa Dak Soer.